Ja, man mærker jo et generelt opbrud, kan man sige, over hele linjen. Stille og roligt. Så strækker man der, så demonstrerer man der, så videre. Det der er sådan lidt, hvor man tænker, ej, come on. Det er, når der er folk, som fortsat siger, nå ja, men sådan er det. Demokratiet, ja. Der er jo altid nogen, der skal bestemme. Fint nok. Så ved vi godt, hvor det vil være sundt for dig, og i hvilken del af landet at tage hen. Fordi vi skal huske på, det er repræsentativt, og det vil sige, det er noget, der er. Det er ikke det rigtige. Også derfor, at det er vigtigt, at der kommer en ny grundlov. Jeg tror mere det, som jeg vil ind på, eller jeg ved, det som jeg vil ind på nu, det omhandler jo ligesom, at olien rundt omkring er ved at slippe op. Og man prøver på alle mulige måder at fastne det. Ja, vi holder jævn pris over hele linjen. Så er der så dem, der har brugt alger til at producere olie. Det går da også rimelig godt. Og så er der alle dem, som i flere årtier har sagt, jamen, Nikola Tesla, han lavede jo nogle fantastiske ting. Hvad med, at vi begyndte at benytte os af dem? Hvad med, at vi begyndte at bruge dem? Ah, siger de. Jeg synes ikke lige, der er penge nok. Men hvad siger den lille borger? Den lille borger siger, prøv lige at høre her. Hvad er det for noget fusk, I er gang i? Hvad er det for noget udemokratisk hurlumhej? Og hvordan kan det være, at vi betaler det samme i skat, og I bliver ved med at sige, ja, men det, der er ikke råd til velfærd. Der er ikke råd til dit dut og dat. Vi skal jo lige huske på, hvis vi går sådan cirka et halvt år tilbage i det her år, som snart er ved at rende ud, hvor at hjælpeorganisationerne til blandt andet dem, som skal holde juleaften, sagde, jamen vi kan ikke følge med, fordi der er alt for mange, og vi kan desværre nødsaget til at give afslag, og så videre. Og det er som om, når man ser på det, så er det jo sådan lidt som om, at hvor er pengene løbet hen? Hvad er det, pengene bliver brugt til? Pengene, de bliver brugt til krigsførsel. Fordi vi bygger jo nye jagerfly, og vi gør dit, dut og dat. Og man kører hele tiden den der med, ja, men det skaber arbejdspladser. Det er meget fantastisk, for de skaber jo arbejdspladser. Ja, nu skal det hele jo ikke bare være resultater og statistikker, og jeg tror, vi har hørt den før. Næ, det skal til at være, det er, at hvis man som ledende siddende magt ikke kan fatte, at man ikke sidder særlig godt, og at man grundet det folk, der er, meget hurtigt snart er væk, og at de politikere, der er, organisationer og det ene og det andet, at det snart også er væk. Og det er fordi, at folket, ikke bare her i lille Danmark, men rundt omkring i verden, vil noget andet, end hvad de her har pålagt os fra helt tilbage til 1600-tallet, kan man jo så sige. Og det er så det, der er ved at blive stablet på benene. Man skal jo selvfølgelig altid huske at se det på den anden side også. Fordi at dem, der har magten, jamen, de kan jo bare blive ved med at stramme. Men man ved jo også, og det har man jo set forskellige steder, hvad der så sker, når man har strammet alt for meget,
Og det vil jo så sige, at samtidig når man ikke lige fordeler det, der er i vores ganske land, i forhold til dem, der betaler skat, og har betalt skat i så afsindig mange år, og knokler røven ud af bukserne, enten som har et reelt arbejde, eller som frivillig, så er man jo nødsaget til at vælte tyrannen, kan man sige. Og det kommer også til at ske. Det er helt sikkert, at vi er stille og roligt på vej. Men til de, der er derude, der vil jeg nok begynde at opfordre, at man går i gang med at syre nogle dragter, nogle meget vindafvisende, vandafvisende dragter med for i. Og det samme med fodtøjet, fordi at det er da nok det, jeg tror, vi kommer til at skal gøre brug af. Fordi det bliver koldere, nu bliver det altså rigtig koldere, og det er ikke bare lige, at vi skal have vinteren, fordi det bliver generelt koldere. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, som lige har oplevet, hvis I har været inde eller vågnet op og tænkt, hold da kæft mand, hvad sker der lige for overboen eller underboen eller sideboen? De lufter da rimelig meget ud. Og når man så ligesom været lidt rundt og mærker efter, så kan man godt mærke, at det var sgu da mærkeligt. Jeg er indendør, og der er varme på, men jeg kan mærke det helt ind i benene. Det vil sige, det er en anden type på kulde. Jeg tror, jeg var inde omkring det i går. Jeg fik det bare ikke lige filmet. Men det er simpelthen, at så kan man tænke, nu har vi gået og indåndet alt for mange metaller, fordi ellers så ville vi jo nok ikke have det så koldt. Og det er jo alt det her geoengineering og alt det, som smider ned på os, eller smider af på os. Og jeg skal jo lige citere herr Dane Winnington, fordi han siger, at fordi som er blevet oplyst nu i så mange år, og som på alle mulige områder har fornægtet, som har fortidet det her geoengineering, det vil sige almindelige mennesker. Ja, det, når det virkelig begynder at blive grædt, så er der altså ikke nogen vej tilbage, så er det bare ærgerligt for dem. Og så nok ikke dem, der får de syede dragter og tilhørende fodtøj. Der skal nok lidt mere til, og det kommer den tid, den glæde. Det var lige sådan en lille opfrisker her sådan meget sen nat, tidlig morgen. Jeg håber til dig, at du har haft en forholdsvis fornuftig weekend. Jeg håber for dig, at du har fået den hjælp, du skulle have, at du har fået den omsorg, kærlighed. Og hvis du har en, der er kær, at I har kunne holde varme. Og til dig, som så ligesom ikke har nogen, at der så har været nogen, som ligesom har kunne give dig noget omsorg, noget kærlighed og noget varme på sin vis. Og at du har fået mere end mad og drikke nok. Ja, det var alt for nu. Så nu skal jeg til at vandrene på, for det er den ondt og lyn med koldt. Sidst, men ikke mindst, pas på dig. Hej.